Hej alle sammen, velkommen tilbage til Farming Simulator 22. I dag har vi flere forskellige opgaver, som vi gerne skulle nå igennem. Og den første opgave er egentlig at tage vores Ferguson og spænde vognen af, fordi den skal vi ikke bruge lige nu. Der går måske endda noget... der går ikke noget tid, inden vi skal bruge den. Vi skal bruge den, og vi skal i gang med at tage roer op, så der er ingen grund til at sætte den alt for langt væk. Men jeg synes alligevel, at den skal ind og stå. Jeg kan egentlig bare sætte den her over i det her hul her. Og så skal jeg faktisk have min markpusser, eller min mulcher på, som står lige ved siden af. Fordi vi har en mark, der er klar til at blive markpusset. Og det kan vi lige så godt sætte en worker til, fordi vi har mange andre opgaver, som workeren ikke kan ordne. Så hvis vi lige bakker ind til den, og får den sat på. Der. Vi har dieselolie på, og traktoren er i fin form. GPS'en er slået fra, så workeren og det købet også virker. Så det er jo bare super dejligt. Jeg tror, jeg tager selv og kører et par rækker herop. I den anden her, så kører jeg ned i den anden ende. Og så tager jeg lige et par rækker dernede også. Nu står der jo selvfølgelig en presser i vejen derop. Det var ikke lige min plan. Men nu prøver vi lige at se, om vi ikke lige kan køre to gange i foråret. Det er ikke en opgave, som workeren kommer til at bruge lang tid på, heldigvis. Fordi at man kan køre 18 km i timen, kan jeg se, og det er super dejligt. Det koster jo en frygtelig masse penge at have workeren til at ligge og køre rundt med de her maskiner. Men jeg synes, at det er det bedste at gøre lige nu. Ja, den skulle sådan set egentlig bare lige spændes af. Så skal jeg lige hen og have fat i presseren. Jeg kan godt trække presseren væk med den traktor her. Sådan set bare lige trækkes ind på marken over ved siden af. Eller i hvert fald ud af den mark her. Sådan, så kan vi egentlig bare lige sætte den der. Vi skal, ja, kunne måske egentlig bare have taget med kørmængden til det, fordi vi skal egentlig have den spændt på på et tidspunkt. Vi skal have presset al vores halm i dag. Og så skal vi have brakpusset nogle flere marker. Der er kommet en del ind på, at der er mange, der synes, jeg skal pløje to marker sammen. Der er nogen, der skriver, at det måske ikke vil være så god en idé, fordi at, det er fint at have rigtig mange forskellige afgrøder. Men jeg tror faktisk, jeg har fået en løsning, sådan at det hele det kan lade sig gøre. Og det kan det ved, at jeg lige får sparet nogle penge sammen i en fart. Og så køber jeg en mark. Jeg har faktisk fundet en mark, som jeg gerne vil købe. Men når jeg lige gør det, mens der er afgrøder på, fordi det er faktisk kartofler, der er. Og jeg ved ikke helt, hvor mange penge der er i kartofler. Det kan godt være, at jeg kommer i tanke om at købe den inden, og så lege en kartoffeloptager og en aftopper. Og så simpelthen tage de kartofler op, der er. Og så får dem solgt, fordi så får jeg nogle af pengene hjem igen. Det gør jeg jo selvfølgelig også, hvis der har været byg eller hvede. Men det kan jeg sådan set høste med min egen majetasker, så det har ikke kostet alverden at ordne det. Det her, ja, jeg ved ikke, om det er nødvendigt at tage her. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis jeg brakpus og cement. Det er ikke rigtigt. Når jeg skal have den klat cement, der ligger der, eller beton, kan jeg faktisk have fjernet. Men det bliver jo ikke lige nu, at gøre det. Fordi vi skal have presset vores halm, og så skal vi have det læsset op i vores trailer. Og så skal vi op og have det solgt, så vi kan få nogle penge ind på kontoen. Jeg ved godt, vi har rigtig mange penge. Vi skal også bruge rigtig mange penge, fordi vi skal som minimum have to produktioner meget, meget snart. Og så når vi er kommet hen over vinteren, så tror jeg, at vi skal på et tidspunkt i hvert fald have en produktion mere. Og det kommer til at kræve nogle penge. Så det må vi jo hellere lige spare på. Og der lå lige en pind. Det var penge ud af lommen, ikke at få den med. Men vi skal ned og have fældet et par mere af de træer hernede. Så vi kan få noget flis til vores drivhus. Nu har jeg jo flishuggeren stående. Det koster frygtelig mange penge at have den stående bare at lave ingenting. Men jeg tror, de er godt givet ud, fordi første gangs betaling på at lege sådan en, den er ret voldsom. Så det var egentlig det. Så kører jeg lige over og sætter... Jeg tror egentlig, jeg sætter ham til at starte herover.
skal jeg lige have den presser, der er flyttet, for den står sådan set også rigtig meget i vejen. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har en mani med at sætte alle tingene generagtigt der, hvor jeg kommer til. Men jeg tror faktisk, det var den dag, hvor jeg synes, jeg havde rigtig travlt. Jeg synes jeg faktisk, jeg har altid, men nogle gange så er jeg dårligere til at rydde op end andre. Og den kan vi egentlig bare lige sætte heroppe af. Nej, det var, vi kører den her om på beton. Og står, fordi den marker, den skal vi også have slået. Og der har jeg faktisk haft en ret lang snak med mig selv om, om jeg skal lave hø eller ensilage. Fordi det hø, vi har, det er... Vi må sætte den ikke den der af. Det hø, vi har tilbage, det er de baller, der ligger derinde. Og jeg håber et eller andet sted, at det er nok hen over hele vinteren. Fordi ellers så skal jeg jo lave en lille smule ensilage, og så skal jeg lave en lille smule hø. Eller måske mest ensilage, og så hø, fordi ensilagen, den tjener vi jo en frygtelig masse penge på. Sådan, og så skal vi lige have ham taget i gang med. Jeg håber ikke, at traktor og trailer op i den anden, den kommer til at stå alt for meget i vejen. Og hvis vi så lige prøver at hyre en worker, vi kan egentlig bare lige køre med op, fordi jeg tror egentlig med det samme, så tager jeg med kømmingen og presseren, og så får jeg lige presset halmen derovre, mens han ligger og kører rundt og morser hernede. Så skal vi ned og have fodret køerne. De skal lige have en enkelt gang en total mix ration, og så skal de have skal de strøs. Det er jo noget tid siden, de er blevet det, men de har stadigvæk af begge dele. Jeg synes bare, det er vigtigt lige at, at vi er rimelig up to date på, hvad dyrene de har at spise. Og så drivhuset derovre, det giver selvfølgelig stadigvæk lidt, men det giver ikke så meget, som det er egentlig gerne mod. Men der er jo selvfølgelig forskel på, om det er jordbær eller hvad det er. Så nu hopper vi ud, og så blev han selvfølgelig blokeret. Jeg ved ikke, om jeg skal tage og... Nu kan vi lige prøve at vente på, at han får vendt rundt. Jeg vil ikke flytte traileren, hvis det ikke er nødvendigt. Det er det ikke. Så han kan fint finde ud af det der. Det var dejligt. Så er jeg også lidt spændt på, hvor mange gange vi skal køre halm. For jeg tror ikke, at det hele det kan ligge i traileren. Så det virker som om, den er lidt sej ved at trække den her presse her. Jeg håber ikke, at det går hen og bliver et kæmpe problem. Fordi det går en lille smule opad. Vi kan jo lige starte med de små forejer her. Så er de der væk. Og det gav jo lige noget heldigt af der. Og det er den her presse her, den tager ikke de brede skar ret godt. Det er faktisk en lille smule ret af. Det måtte den jo rent faktisk gerne have gjort. Og den balde, den må sådan set også gerne lige falde af. Inden jeg kommer ind i forret og kører, fordi jeg ikke har alt for mange baller liggende ind i forret, jeg skal til at køre og skubbe rundt med. Jeg tror, hvis jeg lige tager det, der ligger her, så kan jeg lige køre ned og tage det her ned. Eller det meste af det. I hvert fald ikke, om jeg kan få det hele med. Det tror jeg altså godt, jeg kunne. Kan vi lige tage... Den række her, det kunne vi så heller ikke, uden at vi lige lavede noget heldigt af. Så er jeg nok nødt til lige at bakke lidt. Så en gang frem og tilbage her, og så... En gang frem og tilbage... Ej, jo, det er jo sådan set nødt til, hvis jeg har lavet for. Jeg kan faktisk ikke engang huske, om jeg bare kørte ud derop og vendte rundt ude på vejen. Så vi kører og vende på den vej herude. Nu kommer der så godt nok en bil, så det er lidt spændt på, om jeg kan nå. Det kunne jeg, fordi jeg lige slap for at bakke. Så har jeg nok haft et lille problem med en, der holder dyttet af mig lige om lidt. Og nu ligger der jo selvfølgelig en balle lige nøjagtigt der. Og det må vi lige se, om jeg ikke lige kan smyge mig udenom. Det tror jeg altså godt, jeg kan. Jeg lige bakke herned med det samme. Her det hernede. Håber jeg. Det kunne jeg godt. Jeg ramte oven i købet dengang. Hegn! Det er endnu bedre. Og nu tror jeg, jeg er lige op og kigger, fordi vi skal have noget forær nede på den anden mark. Der er så til gengæld forær i begge ender. Det er vi jo nødt til ligesom at få samlet sammen. Jeg kan godt se, det havde egentlig været nemmere at bare kunne fortsætte lige fra den ene mark over den anden.
Men om jeg lige pløjer de to marker her sammen, eller om jeg venter med at pløje sammen, indtil jeg får roerne fjernet dernede, det ved jeg... Må vi lige prøve at se, hvad jeg lige synes, der er bedst. Ja, det går godt nok noget halm til spil, hvis jeg ikke går i gang med at samle helligdag op bagefter. Nej, der er måske en halv valg, der går til spil ved det her. Nå, jeg tager et par runder rundt den mark her. Og så får jeg presset det hele. Så skal vi ned og fodre køerne. Og så tror jeg, at vi når at få samlet nogle af ballerne og se, om vi kan få dem kørt op i vores store grønne lastbiltrailer. Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Så var det ikke længe, før vi er færdige med den mark her. Og når jeg lige kommer op på 9.000 liter. Det gjorde der. Så kan vi slukke for den. Vi kan hæve pick-up'en, og så kan vi tømme den. Så er den helt tom. Og grunden til, at jeg lige gjorde det på den måde, det er sådan set egentlig, fordi at vi skal af med den. Med den valg deromme. Jeg kan egentlig bare lige sætte den her. Så er workeren også blevet færdig. Det var da dejligt. Så kan vi lige tage turen ned over en helt ny mulched mark. Eller en helt ny brakpustet mark, kan vi faktisk også godt kalde det. Og grunden til, at jeg ikke lige tog det sidste med den lejede presser, det er fordi, at hvis der ikke kan nå at blive en hel valg, så tror jeg altså ikke, jeg får penge for det. Halm, der lå i den. Så tager jeg lige min egen. Og kører op og kører den færdig. Og der er 11.000. Jeg ved ikke, om jeg skal gå ind og lave den om med det samme. Så vi får en stor balle og en lille balle. Det kan jeg jo ikke lige huske, hvad knap det er på. Det var her L. 100. Kan vi lave en silageballer i 150? Og måske godt, vi kan. Så det gør vi. Nu laver vi lige den balle her færdig på de 11.000. Og så laver den jo formentlig i starten af den næste balle. Og den bliver så formentlig konverteret til græs på et tidspunkt. Vi kan lige fjerne hjælpeteksten op, så vi ikke bruger ret meget mere. Så er den snart ved at være fuld. Vi heller lige holde øje med. Det er jo lidt det, når det er de her rundvalgpresser, så skal vi jo holde meget øje med. Whoop, det blev den der. Og den tipper den bare af med det samme selv. Det var da dejligt. Jeg har ikke engang sat den til det. Så den må kunne huske, for jeg synes ikke, det er hver gang, den lige kan huske, at den selv skal læse det af. Men det kunne den så til synligheden den her gang.
Det er 7500. Det er forkert størrelse baljer ved at lave. Det tror jeg altså helt sikkert. Jeg tror kun, de kan være 125. Så det prøver vi lige at se, om den når. Det gør den ikke. Og så må vi lave en stor græsball. Det kan vi sådan set også bruge til foran, og det er en lidt lige meget. Så det var et job. Op med pick-up'en og sluk for den. Jeg vil lige køre ned og sætte den her ned, fordi vi skal meget snart i gang med at lave ensilage og formentlig også hø. Det er jo noget af det, vi lige står og mangler. Hvor kan vi egentlig køre den ind? Ja, vi kan da køre den ind her måske. Ah, det kan jeg måske ikke, men jeg kan da prøve. Der er jo en høvænder, der er lige midt i det hele. Eller en rive er det jo sådan set. Der kommer jeg i hvert fald til at ramme vores nye kreatur over. Den tror jeg måske også, vi skal bruge igen om ikke så frygtelig længe. Fordi jeg tror måske godt, jeg har kommet i tanke om at købe 10 køer mere. Eller hvor mange jeg nu skal have, det ved jeg rent faktisk ikke. Det er ikke sikkert, at vi skal have flere køer, men vi skal i hvert fald bruge en masse mælk. Vi har allerede en masse ost stående, og vi har også 3 paller smør, tror jeg, der står deroppe lige nu. Og den her, den bakker vi bare til, og work on, tror jeg, er færdig med at puge penge fra os. Kan vi lige slukke for den der? Så. Det kan vi lige rende ned og kigge. Ja, der er vedkommende i hvert fald gået hjem. Kan vi da lige tage den med herop? Ah, der er lige noget herovre, der ikke lige er kommet med. Det må jeg heller lige tage. Så må vi lige se, når jeg engang går i gang med at pløje, om vi rent faktisk får fjernet det cement, der ligger herude. Jeg er ikke sikker, vi gør det, men jeg har nok fået fjernet på en eller anden måde. Og det var faktisk egentlig også godt kørt, at det var stort op med den der. Det var stort set det hele, der blev fjernet. Det er jeg egentlig yderst tilfreds med. Vi kan egentlig også lige pakke den sammen. Nå, og så kan vi egentlig bare sætte den herop, fordi vi skal bruge den lige herovre. Vi sætter den her. Sluk, og så kan vi gå ind og levere presseren tilbage. Return. Så er den væk. Vi er fat i teleskoplæsseren. Og jeg havde lige tænkt, hvad det lige var, jeg skulle bruge min palle. Eller balle, ja, jeg kan da lige flytte nogle af de her paller her, når jeg nu alligevel er her. Der kan ikke stå så frygtelig mange flere. Jeg kan da lige stable nogle af dem, når jeg nu alligevel er her. Så kan der øve med at køre en lille smule med frontlæsser. Eller teleskoplæsser er det jo sådan set. Det er jo en slags frontlæsser alligevel. Jeg kan lige sætte 3 stykker oven på hinanden. Så lige tager 3 med, og så er vi jo ved at være der. Og så bærer jeg mig lidt mere snedig af den her gang. Så sætter jeg dem ud ved vejen, sådan at der ikke er ret langt, når jeg kommer med traileren og skal have den læsset. Så håber jeg så, at jeg kan komme til. Vi skal meget snart ind og have lavet en omstilling inde i drivhuset, så det er jordbær, vi kommer til at køre i stedet for. Og så en anden ting, som jeg skal have lavet om, det er mejeriet deroppe. Det skal jeg lige have solgt igen. Fordi det er... Deroppe kan jeg lave ost, og jeg kan lave smør. Men jeg vil sådan set også gerne kunne lave chokolade, og det kan jeg lige netop ikke i det mejeri der. Så det skal vi også lige have byttet ud på et tidspunkt. Fordi vi kommer til at skal bruge chokolade til det, jeg rigtig gerne vil lave. Så, ja, det går faktisk egentlig bedre og bedre med det her frontlæsserværk her. Jeg ved ikke, om det er bare held, eller hvad det er. Det der, det var i hvert fald ikke ret godt kørt. Nu har jeg også smadret vinduerne i mit drivhus. Det var jo fint. Så kan jeg lige sætte dem over. Så det mælk, vi har nede i kostallen dernede, det vælger jeg ikke at køre op. Og mejeriet. Vi har 9.000 liter. Og det er fordi, at jeg skal have mig et andet mejeri. Så det giver dårlig mening at begynde at lave endnu mere. Eller fylde endnu mere op i derovre. Og vi skal lige ned. Jeg mener, vi har vores lille New Holland stående hernede. Den står måske endda allerede spændt for fodermix. Det gør den. Så vil vi lige så godt lave en mix med det samme.
så bliver jeg bare endnu mere i tvivl om, om jeg skal lave noget hø også sammen med noget installation. Ja, det må jeg jo lige gøre op med mig selv, men jeg tror nu, jeg er nødt til at lave begge dele. Det er lige nubber den der. Kan vi tage en ensilageballe på, er det ikke 5500 af plejer? Nej, det er, og jeg er nok nødt til lige over i traktoren og kigge en gang imellem, hvordan det ser ud, fordi vi skal have halv ensilage og halv af alt muligt andet. Og nu løber jeg også stærkt, men det er fordi jeg har så frygteligt travlt. Så ud med den her dejlige lille traktor, der faktisk kun har kørt knap 4 timer. Egentlig bare stå der, så kan vi lige få den der omstartet op. Gå over i teleskoplæseren igen. Op med den her, vi kan lige zoome lidt ud, så er det lidt nemmere for mig at se noget. Det var 1300 liter. Og der kan være... Kan der være 15 i? Det kan vi lige prøve at kigge. Der er nogle ting, jeg har lidt svært ved at huske nogle gange. Animals. 15. Så vi skal op på 7,5. Og nu skal jeg til at regne, og det er jo nok her, det hele det begynder at gå en lille smule op i hat og briller. 35 og 13, det er 45 og 3, det er 4800. Vi har en, og jeg har fået tømt den balle her. Den balle her, den ser faktisk noget mindre ud end de andre. Jeg kan nok vide, om jeg kan presse 150 liters, eller 150 cm ensilageballe. Det tror jeg måske godt, jeg kan. På 4800. Og fra 48 til 7,5. Ja, det er svært. Det er knap 3000. Så nu er 25, så nu er 2700 liter tilbage i den her, når jeg er færdig. Prøver vi lige. Så jeg kan så nogenlunde kan ramme. Det er ikke sikkert, jeg kan det, men jeg kan da gøre et forsøg. Ja, det var overhovedet ikke ramt ret godt, det der. Nu skulle den gerne være halvfuld. Ja, det er måske endda rimelig tæt på. Så skal vi have halv og halv af... Nu er der ikke 7,5. Nu er der 7200 liter tilbage, eller det kan der være. Det er 3600 hø og 3600 halm. Der er cirka 3600 hø, så kan jeg fylde op med halm. Vi tager lige den store herinde og ser, om vi ikke er heldige, at der er nok i den. Det var vi ikke. Det var 1400. Så skal vi jo have 2200 mere i. Jeg kan. Vi skal lige se, hvad der er i de her hele baller herinde. Så er vi ned på omkring 6800. Skal der være tilbage i den balle her. Det må vi nok kunne ramme. På cirka der. Så burde vi sådan set egentlig bare kunne fylde op med halm. Prøv det i hvert fald. Vi skal bruge så meget halm som muligt, for det har vi rigeligt af. Prøv lige at hoppe ud og rende over og kigge, hvordan det ser ud. Ja, lige nu er der faktisk total max ration i den. Og hvis vi lige prøver at tage den der frem. Kan vi... ja, vi prøver altså at fylde noget halm i. Prøv bare at fylde op med halm, så må det jo bære eller brist. Så. Det er jo nok også omkring 3600, vi skal bruge af det. Der var så 5000 i, så der er nok i den her i hvert fald. Så blev det spændende at se, om der lige er... lidt tilbage. Hvorfor tager den så meget af?
var da vist ikke helt planen. Og der kan faktisk godt komme lidt mere i. Vi prøver at se om... sådan. Ah, flot. Og den sætter vi selvfølgelig også over igen. Der bliver vi siden af den anden lille balle. Sådan, så er vi færdige med teleskoplæseren lige nu. Lige om at have det her læsset af. Hvis det stadigvæk er Total Max Ration, det var det lige nøjagtigt. Så har det vist blevet blandet fint, så behøver vi ikke at blande mere på det, fordi så mange hestekræfter har vi rent faktisk ikke at rute med. Så må vi lige se, om vi kan ramme igennem porten. Ja, vi der. Vi skal bare have noget gas. Sådan. Så kan den lige stå og lade sig, så kan vi lige prøve at gå ind og kigge, hvordan det ser ud med de her køer her. Vi har 32 køer. Det er sådan set fordi, og reproduktion 12 styk. Reproduktion og pure. Det er fordi, at vi har fået 10 fra dem her af. Så nu går det jo faktisk ikke ret længe, så får vi sådan set 12 mere. Så jeg skal ikke ud lige nu og have købt køer, kan jeg lige hilse at sige. Det er faktisk egentlig... de kan ikke have en hel en mere, så det får de selvfølgelig ikke. Men på et tidspunkt, så skal vi nok have sådan en større fodervogn. Fordi nu har vi jo 32, så får vi jo... Ja, så er vi oppe på 44 køer i alt om ganske kort tid faktisk. Fordi de var på 90% i reproduktion. Mega godt. Det er gratis. Mælk lige snart de kommer op og kommer til at give noget. Jamen det går der selvfølgelig noget tid med, men... Og den kan vi lige få sat af der. Så kan vi lige sætte den her ind på. Se hvor meget der er i den. Og der er 3000. Vi må prøve at... skal vi lige prøve at kigge hvor meget der er 3000 det vil fylde. Ikke ret meget. Nå, vi kan... Kan vi sætte en ball ovenpå her? Det kan vi jo sådan set lige prøve, fordi vi lige skal bare give dem noget. Hvis vi så lige prøver at tage en stor ball i stedet for de her små her. Hvis vi nu kan få en ball til at stå ovenpå, så vil det jo sådan set være rigtig fint. Så skulle den gerne bare falde ned i noget, den er tom. Det der, det... Flot! Det var overhovedet ikke sådan, det der det skulle have gået. Den er nødt til lige at have noget bedre ved, for ellers så rammer jeg deres overhovedet ikke ned i nogen ting. Enten ned i beton ved siden af. Og kom af! Det vil den ikke. Det vil den der. Det er ikke sikkert, at lade sig gøre, men jeg havde jo en idé om, at jeg kunne prøve at sætte den op på her ved turen. Her et sted. Det gik ikke efter planen, Rosu. Det gjorde det bare ikke. Og vi tager den lige af. Så må vi lige køre over for det her... Fyldt ind, og så får vi lige tilbage og hente en ny balle. Så de har fået 13.000 liter, de kan selvfølgelig nok sikkert have meget mere, men vi skal også lave andet end lige det, fordi vi skal jo også over og have samlet alle vores baller og have læsset op i vores store vogn. Men jeg tror nok lige, de kan være der alle sammen. Bro! Så får vi lige givet dem noget af det. Det går ret stærkt. Så blev den tom. Så har vi lige turen hen igen. Og kører over under her. Og holder, jeg tror egentlig bare, at jeg prøver at dumpe ned. Fordi sidste gang, jeg skulle prøve det med den load, der gik det jo en lille smule op i narestreger, tror jeg nok, man kan kalde det. Fordi det var jeg ikke frygtelig god til. Det der. Ja,
Jeg skal jo nok en lille smule tilbage her. Jamen, jeg kan få den til at falde ned i. Det giver nok et ordentligt bank, så min stakkels traktor, den letter med forhjulene. Det gjorde den så ikke. Det gav ikke et bank overhovedet. Nå, så er der noget med det her, det kan vi... Nå, den har registreret, der er 11.000 liter i. Så kører vi lidt om. Se om vi ikke lige kan... Ja, den er en lille smule tung, det er den godt nok. Men det må vi lige leve... Sådan der! Jeg skal bare køre lidt vildt. Nej, det skal man faktisk. Jeg skal faktisk køre pænt, men... Der var der et eller andet, der lykkedes. Nå, så får vi lige det læsset der, og så kan vi lige prøve at gå ind og kigge. Så skulle den sådan set egentlig gerne komme op og være grøn. Se, mælk. 11.000 liter har vi næsten. Jeg glæder mig til at komme op og få læsset der. Reproduktion 90 står der hernede. Det er også super godt. 100% i health har de alle sammen, ikke det? Det har de alle sammen. Og reproduktion igen næsten på 50%. Og imens den lige står der i sag, så kunne jeg egentlig godt lige tænke mig at vide, om man kan gå ind i... Hov, det var ikke der. Der og se, hvor mange baller har vi egentlig lavet i dag. 21 har vi lavet i dag. 388 i alt. Det er lidt sjovt at gå herind og kigge, hvor meget man egentlig har. Man kan se her, jeg har spillet i en time og 19 i dag, og jeg har spillet i 100 timer cirka i alt på det map her. Så det er nogle sjove statistikker. Så kører vi ud igen. Så blev den tom. Og halm, det har vi rigeligt af. Vi skal godt nok bruge en lille smule til at fodre med, men det er ikke i nærheden af. At komme ned på et niveau, hvor jeg synes, vi mangler, det er egentlig mere ensilage og hø. Så vi skal i hvert fald sætte den ned, så den ikke lige står og hviler alt for meget på liftarmene. Så skal vi have fat i den her og ballespyd. Jo hurtigere vi får samlet ballerne derovre og får dem væk, jo hurtigere får vi nogle penge i kasse, og jo hurtigere kan vi komme i gang med at få brakpudset de to marker, så vi kan få nogle afgrøder i dem igen. Det som jeg overvejede, hvis jeg skal have de to marker pløjet sammen, så blev det måske de to her. Men derfor kunne jeg jo sådan set egentlig godt stadigvæk have raps på den mark herovre. Eller på begge marker, for den sags skyld, hvis det skulle komme til det. Så vi kan lige tage den her og køre den væk til at starte med, for den skal vi nok ikke lige læse op i... i traileren. Vi kan helt godt køre ned over græsmarken, for det er ret hårdfører, så det sker der ikke så frygtelig meget ved, at vi lige rammer det en enkelt gang. Det kan vi... Ja, vi skulle egentlig bare have haft hentet den først. Eller se om vi lige kan få den sat herind over det hele. Uden at vælte noget som helst. Det kunne vi godt. Sådan. Så er det op at samle baller, og jeg skal lige have placeret traileren et eller andet godt sted. Fordi jeg tror ikke, at den står det bedste sted der, fordi der hælder den en lille bitte smule, og jeg vil jo egentlig gerne have, at den står... rimelig lige. Så det kan godt være, at jeg bliver nødt til at flytte den en gang eller to. Det er ikke... Ja, det er egentlig lidt lige mig, tror jeg, hvor... Ej, hvis jeg sætter den her op, så kan jeg egentlig bare åbne den ene side, og så kan jeg åbne den anden side bagefter. Jeg tror, det var højre side, vi havde åbent sidste gang. Den skal vi lige have åbent igen, for hvis rækken den ikke er fyldt helt ud, så kan det godt give noget... Lige kører op og holder på den her lille knold, hvis man kan kalde det sådan. Og den står cirka lige. Det gør den vist der. Så kan vi lige prøve at åbne og se, om den er rigtig i siden, den åbner. Ja, den gjorde et eller andet. Ja, flot. Den åbner jo bagklappen. Det var den rigtige side, den derovre. Og stropperne, dem lader vi bare sidde på. Og... Traktoren, den slukker vi. Vi kan ikke have alle de baller herinde. Det tror jeg simpelthen ikke på, vi kan. Men det bliver der måske endda tæt på. Så det er her min skills, eller mangel på samme
måske kommer til at skal blive brugt. Vi nåede egentlig bare at køre rundt og samle. Det er et fint job, når man kører rundt og samler i, jeg kan ikke engang huske, hvad man kalder det efterhånden, men mange gange så samler man op i den ene ende af marken, så traktoren ikke skal ligge og køre ned over det hele. Det er egentlig et fint job, bare at køre rundt og samle big baller med en lille gummiged, eller hvad man nu lige har til det, og sætte op et par stakke eller blokke, eller hvad det nu er. Jeg ved, jeg har faktisk fået at vide engang af en, der skrev en kommentar, hvad det i virkeligheden hed. Hvor man samler i blok, måske. Nå, det ved jeg faktisk ikke. Vi skal se, om vi kan få dem her sat ind. Og så når vi har fyldt ret godt op dernede af, så skal vi lige have bagenden lukket op, så vi lige kan få det sidste ind dernede. Og det her var det ikke et eller andet med, at kunne vist kun lige være der sidste gang. Det er noget med, at enten så kører jeg imod bunden af lastbilen, eller så kører jeg imod toppen. Nødt til lige at prøve at være en lille smule voldelig for at få den til at være inden for siden. Vi skal helst ikke for mig, der stikker ud. Åh, det der, det ved jeg godt hvorfor. Fordi der sidder en strop her. Og vi kan lige tage den der også. Nok derfor, at hvis den anden der, den ikke lige var skubbet ordentligt ind, så ville jeg ikke have nogen chance for at få den her ind. Det vil jeg så ikke alligevel, kan jeg se. Eller er den inde? Åh, den er derinde. Det tror jeg, den er. Nå, I kan se, jeg har en opgave for mig, hvor... Ja, hvor mange baller ligger der her? Der ligger 3, 6, der ligger 7 baller. Det er faktisk ikke så frygtelig meget. Men alligevel, så skal de jo samles og læses ind i traileren. Og det er bare nogle gange nemmere at gøre det på en timelapse. Så det tror jeg lige at gøre. Og så må vi lige have vendt lastbilen på et tidspunkt og have læsset den anden side. Eller læsset ind fra den anden side, så jeg ikke bare vælger at... vende det hele om. Det kunne jeg jo bare tage og så dreje rundt en gang. Så er det jo sådan set vendt om. Så jeg får lige samlet dem her, og så er jeg selvfølgelig tilbage om ganske få øjeblikke. Så kommer de to sidste baller i. Der kunne det faktisk have været 4 baller mere. Jeg synes, det er imponerende, at det kunne være her i det hele. Nu kunne jeg jo selvfølgelig prøve at se, om jeg ikke kunne smide nogle... Nej, det kommer an på, hvor vi lige skal sælge alt det her. Alt herhenne. Nu må vi jo lige prøve at... Ej, det er måske også dumt at sætte den ud på vejen, Rose. Der skal jeg jo køre lige om lidt med traktoren. Hvor? Så. Den her kan vi egentlig køre ned og sætte i gang hernede, tror jeg. Og vi nu alligevel er her. Så kan han egentlig køre en lille smule dernede. Jeg behøver egentlig ikke at... lave for, jeg tror ikke, hun kan finde ud af. Det var en mand i dag, vi lige fik til at hjælpe os. Sådan. Vi skal have fundet ud af, hvor vi sælger halm.
Det finder vi ud af ved at tage den der. Og biogas eller livestock market? Livestock? Biogas? Har vi nogensinde været der? Plejer det ikke at blinke? Gør det, det er deroppe. Jeg tror egentlig, vi prøver at køre op, fordi livestock market er det herovre. Jeg tror, for at prøve noget andet, har vi at køre derop i dag. Så kan det ikke betale sig at tage honningpaller med og alt muligt. Så nu er jeg også spændt på, hvordan den lige lukker den her. Og det gør den faktisk egentlig fint nok. Hvad har... Og nu nåede jeg ikke lige at tælle, hvor mange baller vi havde, men vi har da... Ja, det kan gå ind og se, hvor mange... Ej, jeg kan ikke se, hvor mange vi har høstet, men... Vi tog ikke op ballerne herovre fra og smed i, det tror jeg. Så det her, det er måske måden at gøre det på, hvis man vil have rigtig mange baller i en vogn. Så kan stable dem i træ, som jeg var heldig med at kunne. Det var nok også bare ren held, at der ikke rent faktisk skete mere, end der egentlig skete. Vi sætter herinde og kigger fra. Jeg har altid fået at vide, når man kører med sådan en vogn der. Jeg har kørt meget halm med sådan en, faktisk en trailerman til den her. Som så lige var forlængt lidt i forenden, og lige forlængt lidt i bagenden. Og fik at vide, skal det kigge bagud? Man tror, det vælter hele tiden. Det risikerer også, at gøre det her, fordi jeg tror faktisk, at det vælter rimelig nemt. Hvad står der? 260.000 liter. Det var meget. Men der er også mange baller. Lille list rundt her. Jeg tror faktisk, at jeg har præsteret at vælte en gang før. Ikke lige med halm. Så er jeg også spændt på, hvordan vi lige kommer derop med det her kæmpe list. Men det virker som om, den trækker det her noget nemmere, end den trækker de der paller med alverdens ting og sager, som jeg havde i sidste gang. Lidt underligt, at der er så stor forskel på det. Men halm, det vejer nok ikke så frygtelig meget. Med 260.000 liter. Og hvad kan vi få for halm? Det kan jeg ikke huske. Vi prøver at gå ind og kigge, hvis jeg er hurtig. Se om vi kan det, uden at køre alt for meget galt. 70. Ja, så ja, det er jo ikke fordi, vi bliver millionær på det. Men vi får jo 70 for 1000, så får vi jo 700 for 10.000. Så det er 700 gange 26. Jo, det er da... Ja, nu kan det godt være, at jeg regner helt forkert, men er der omkring 20.000 kroner her? Eller 20.000 euro? Det er ikke sikkert, at det er det. Det kan være, at jeg har taget helt fejl. Og jeg tror egentlig, det nemmeste er at dreje op lige her. Skal vi med en eller anden frygtelig stejl grusvej, så vidt jeg lige husker. Vi tager lige turen ind over her. Nå, jeg drøner lige derop, og så bliver det spændende at se, om den selv tager det inden for trailerne, eller om jeg skal ud og have alle ballerne fjernet med håndkraft. Og så er jeg selvfølgelig også spændt på at se, hvor mange penge det giver, men det får vi at se lige om et øjeblik. Så er vi ved at være her, så er jeg bare en lille smule spændt på, om... Hvor vi lige læser det af, og der er der heldigvis lige en grøn cirkel, den glemte lige at fjerne igen. Det er lidt lige meget. Så. Jeg håber på 20.000. Det kan godt være, at jeg gætter helt forkert. Så vi kan lige åbne. Så vi kan se, om den selv har tænkt sig at tage dem herinde. Eller hvad den gør. Det gør den i hvert fald ikke, mens de... Ah, det er ikke engang sikkert det her. Er der et andet sted? Det er der ikke. Det kan være, at jeg skal ud og have det hele læsset af med håndkraften. Håber jeg altså ikke. Jeg kan lige tage en. Ja, det skal jeg. Så skal jeg nok lige holde et andet sted, tror jeg. Nå, jeg får lige flyttet min traktor en lille smule. Okay, hvis jeg nu flytter den længere ind. Jeg måske bare køre ud, og så åbner den anden side, og så simpelthen bare trækker dem ud så godt, som man nu overhovedet kan. Så blev det også lidt svært lige at regne ud, hvor meget vi får for det.
Jeg ved ikke, om jeg kan lukke den side. Skal vi prøve at lukke? Det tror jeg måske godt, vi kan. Kom bare ikke til at se så frygteligt godt ud. Vi lige fjerne stropperne. Så røg det lige en balle ud. Det er lige meget. Nå, 157.600 har vi. Vi havde nok 156 inden, for jeg har faktisk smidt nogen af dem ud. Så skal jeg håbe den herovre. Den anden side. Det bliver left back. Nej, vi tager lige left front måske. Så den vi lige havde. Det er jo sådan set lige right, ikke? Rosu. Sådan. Og stropper de er pillet af, ser det ud til. Så kan vi godt hoppe ud. Begynde at trække baller ud. Jeg kan. Jeg må regne bagefter for at se, hvor meget det har givet, fordi at regne det ud samtidig, det bliver nok lidt svært. Mindre er lige... Ah, det bliver svært. Kom så! Ja, hvis jeg kan gøre sådan der, det ville jo faktisk bare være rigtig fint. Det kan jeg så ikke. Jeg er nok nu. Jeg så heller ikke nu. Og tre mere. Sådan tom. Det gav ikke helt 20.000, men vi fik da 18. Omkring 17. Jeg vil gætte på, smed jeg ikke et par stykker af. Omkring 17 har vi fået. Og det læs, det er yderst tilfreds med. Så vi kan komme rundt her igen, og så komme hjem uden at køre alt for meget ud på marken ved siden af. Dejligt! Med 174.000 i banken. Så skal jeg til at have regnet ud, fordi jeg tror måske, lige næste gang er vores roer ikke klar. Så jeg tror måske, at jeg køber en bark i næste episode og leger noget maskineri, så jeg kan få de kartofler fjernet. Hvis de ikke allerede er fjernet næste gang, det må vi jo se, eller så må jeg jo finde på noget andet. Men ellers så bliver det at tage kartofler op på en mark næste gang. Og så håber jeg, kommer til at tjene så meget på dem, at vi stadigvæk kan købe en sukkerfabrik. Det tror jeg. Ja, det bliver det, der gør. Vi drøner hjem med det her, og så sætter vi det et eller andet tilfældigt sted. Og så der er jo selvfølgelig stadigvæk en masse paller, vi kan køre op og sælge, hvis vi kommer til at mange penge. Men vi når ikke mere i den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.